Vi var jo i sidste kapitel i vores temaserie sidste søndag, og Elisée havde en fantastisk tale, og jeg er tændt for det her. Ups. Ja. Om det at stå stærk i Herren. Og det er sådan Efeserbrevet slutter, at vi skal stå stærke i Herren med hele Guds rustning på. Og det er jo det er sådan, vi gerne ønsker at se os selv og hinanden. Og sådan Gud ønsker. I dag så skal vi bakke lidt tilbage, fordi vi sprang lige over et kapitel. Og så jeg har fået æren at skulle tale om et nyt menneske, synligt forvandlet i hjemmet. Det handler om ægteskab, børn og forældre, slave og mester. Det kommer jo ikke rundt omkring sådan på en formiddag. Men det som er grundlaget, Rune var lidt inde på det for 2 søndage siden, det her med, hvad var hans model? VG-modellen. Vær og gør. Så først må man være. Og før det, så var det Torsten, han stod med nogle frugter her. Kan I huske det? Hvad skal man være for at kunne producere nogle bananer? Hvad skal man være for at producere bananer? Man må være et banantræ. Hvad skal man være for at kunne producere nogle æbler? Man må være for at kunne gøre. Og vi fortsætter lidt i det, fordi den her sang, som vi lige har sunget, den rammer det godt ind. Fordi 5. kapitel starter med at sige, ja, vi kommer til at, det her ligesom, det gennemsyrer den her tekst, som vi skal. Det står ligesom, og ligesom, og ligesom, og ligesom, og så er der forskellige varianter af ligesom. Og I skal efterligne Gud som hans kære børn. Og så her kommer Gud ind på, at vi skal være noget. Hans elskede børn. Vi er hans elskede børn. Det er sådan, Gud ser på dig. Gud ser på dig, så ser han, det er mit elskede barn. Det er mit elskede barn. Og når man er et elsket barn, så ynder man faktisk at efterligne sine forældre. Det er at spejle sine forældre. Det er typisk børn gør. Børn, som ikke får lov til at spejle sine forældre, de bliver syge. De rammer ved siden af. De udvikler sig forkert. Og desværre så kan vi se, at der er mange dysfunktionelle kristne. Og en af årsagerne er, at vi ikke har det så godt med vores himmelske far. Vi har en brille på, som siger, at han er streng, og han kan ikke lide mig, og han er efter mig. Og jo mindre jeg har med ham at gøre, jo bedre. Men Bibelen siger her, at det forholder sig fuldstændig omvendt. Gud elsker dig. Han vil dig kun det bedste. Og det bedste er godt for dig. Og han elsker at være sammen med dig. Så det er ligesom det billede, som vi skal prøve at se igennem den her tekst, som også kommer omkring nogle af de her gør ikke ting. Men hvis vi nu lægger fundamentet og siger, jamen det som det handler om, det er, at vi skal være ligesom. At vi skal efterligne Gud. Det er det, som er meningen. At vi skal starte der, hvor vi er fuldstændig så små, at den eneste i verden, det er vores forældre.
Jesus han tog et barn til sig, når de begyndte at snakke om, hvem er den største i himmeriget. Jamen så tog han et lille barn og stillede det midt i blandt dem, og så begyndte han at undervise dem. Og så sagde han til dem, hey, hvis I ikke bliver som et lille barn, så kommer I slet ikke ind i himmeriget. Og det er der, det starter. Det starter, at vi som voksne mennesker, at vi ydmyger os til at forstå, at vi er børn hos den almægtige Gud. At vi formår meget lidt i forhold til den almægtige Gud. Han er skaberen, som vi lige sang i den her sang. Han er skaberen af alt, hvad det vi kan se. Alle stjernerne har han slynget ud i universet. Og han har givet dem en bane, hvor de skal gå på, så de er til gavn for hele universet. Og sådan er det også med alt, som han har gjort. Alt har han gjort godt. Alt har han gjort for at tjene os til det bedste. Og det er ligesom der, vi må forstå, at Gud er med os. Så lad os lige prøve at... Vi læser helt fra første vers i kapitel 5, og det er en længere tekst, men det er faktisk ikke så lang tid at læse det. Så I skal efterligne Gud som hans kære børn, og vandre i kærlighed, ligesom Kristus elskede os og gav sig selv hen for os som en gave og et offer til Gud. En liftelig duft, men utugt, og al slags urenhed og griskhed må end ikke nævnes i blandt jer. Det sømmer sig ikke for de hellige. Heller ikke skamløshed og tåbelig snak eller overfladisk vid. Det passer sig ikke. Men derimod taksigelse. For det skal I vide, at ingen utugtig eller uren eller grisk, det er det samme som en afgudstyrker, har lod eller del i Kristi og Guds rige. Der er ingen før jer bag lyset med tomme ord, for det er den slags, der nedkalder Guds vrede over ulydighedens børn. Gør derfor ikke et fælles sag med dem. Det er også ligesom. For engang var I mørke, men nu er I lys. Lev som lysets børn, for lysets frugt er lutter godhed, retfærdighed og sandhed. Lyder det ikke godt? Lad kun det gælde, som behager Herren, og tag ikke del, eller vær ikke ligesom mørkets frugtesløse gerninger, men afslør dem, for man skammer sig ved blot at nævne, hvad de gør i det skjulte. Men alting kommer for dagen, når det afsløres af lyset. For alt, hvad der kommer for dagen, er lys. Derfor hedder det, vågn op, du som sover. Stå op fra de døde, og Kristus vil lyse for dig. Se derfor til, hvordan I lever, ikke som uvise, men som vise. Brug det ganske gunstige øjeblik, for dagene er onde. Vær derfor ikke tåbelig, men forstå, hvad der er Herrens vilje. Drik jer ikke beruset i vin, det fører til udskejelser, men lad jer fylde af ånden. Tal til hinanden med salmer, hymner og åndelige sange. Syng og spil af hjertet for Herren, og sig altid Gud Fader tak for alt i vor Herre Jesu Kristi navn. I skal underordne jer under hinanden i ærefrygt for Kristus. Så kommer vi til den tekst, som jeg skal tale over. I hustruer under jeres mænd, som under Herren. Og en mand er sin hustrus hoved, ligesom Kristus er kirkens hoved og sit legems frelser. Ligesom kirken underordner sig under Kristus, sådan skal også I, hustruer, underordne jer under jeres mænd i alt. Det var et vigtigt ord, ikke? Men elsk jeres hustruer, ligesom Kristus har elsket kirken og givet sig hen for den
for at hellige den, ved at rense den i badet med vand ved ordet, for at føre kirken frem for sig i herlighed, uden mindste plet eller rynke, hellig og lydefri. Sådan bør også mændene elske deres hustruer som deres eget legeme. Den, der elsker sin hustru, elsker sig selv. Det står ikke, den, der elsker sig selv, elsker sin hustru. Ingen hader jo sin egen krop, men nærer og plejer den, som Kristus gør med kirken. For vi er lemmer på hans legeme. Derfor skal en mand forlade sin far og sin mor og binde sig til sin hustru, og de to skal blive et kød. Dette rummer en stor hemmelighed. Jeg sigter til Kristus og kirken, men det gælder også jer, at I hver især skal elske jeres hustru som jer selv, og hustruen skal have ærefrygt for sin mand. Børn, adlyd jeres forældre i Herren, for det er ret og rigtigt. Ære din far og din mor. Det er det første bud, der er knyttet et løfte til, for det må gå dig godt, og du må få et langt liv på jorden. Og fædre, gør ikke jeres børn vrede, men opdrag dem med Herrens tugt og formaning. Slaver, adlyd jeres jordiske herre. Mistede vi. Vi kan godt, at jeg har teksten her. Den kom der. Slaver, adlyd jeres jordiske herre, som var det Kristus, med frygt og bæven og et oprigtigt hjerte. Ikke som øjnetjenere, der vil stå sig godt med mennesker, men som Kristi tjenere, der hjertet gør Guds vilje. Gør jeres arbejde med god vilje, som et arbejde fra Herren, og ikke fra mennesker. I ved jo, at enhver skal få gengældt af Herren, hvad han gør er godt, hvad enten han er slave eller fri. Og I, som er herre, optræde på samme måde over for dem, altså slaverne. Lad være med at true. I ved jo, at de og I har den samme herre i himlene, og han gør ikke forskel på nogen. Så her har vi, som kendt, begyndte den her serie med, vi har alle generationer, vi har alle slags mennesker i alle walks of life, vi har alle racer, alle mennesker, som er sat på jorden, er faktisk repræsenteret i den her tekst. Og det, som Gud vil for os alle sammen, det er, at der må gå os godt. Det er, at han får sin vilje med os. Hans vilje er det gode. Det er lutter godhed og retfærdighed. Jeg elsker det håb, som vi har som kristne, at som Peter han skriver i sit brev, et af sine breve, at Gud han kommer til at lave en ny jord, hvor retfærdigheden bor. Er der nogen herinde, som er i tvivl om, at der er uretfærdighed i den her verden? Jeg tænker, at der er ikke engang et lille barn, der ikke forstår, at der er uretfærdighed til i den her verden. Og det er på en eller anden måde, så sætter det noget i gang. Det sætter en meget kraftig reaktion i gang i os, når vi oplever uretfærdighed. Og hvordan er det så, at vi takler det i vores liv? Er det sådan, at vi bare lader det køre hen over os, og vi er apatiske? Eller kommer der en vild modreaktion tilbage, som er endnu større og vildere end den uretfærdighed, som ramte os? Eller hvordan gør vi? Hvordan ved vi, hvad vi skal gøre? Og det er derfor, at det er så vigtigt, at vi har det her ligesom. At vi får det brændt ind i vores tankegang, ind i vores hjerter,
at det, som Gud ønsker for os, det er, at vi skal begynde at efterligne Gud, efterligne Jesus, at vi er ligesom ham. Vi er altså ikke samme som, fordi vi er ikke sådan. Det er lidt et forskelligt. Forstår I forskellen? Samme som. Jeg er ikke det samme som Jesus. Altså jeg kan ikke gøre det for jer, som Jesus kan gøre for jer. Men jeg kan være ligesom ham på en eller anden måde. Det må være min tilstræben at være ligesom Jesus. I de situationer, som jeg bliver stillet i mit liv. Det betyder ikke, at hele verden kommer til mig, fordi jeg er ikke verdens frelser. Men han har frelst mig, og han vil, at jeg skal afspejle ham. I den godhed, som han har vist mig, vil han også, at jeg skal afspejle godhed imod andre. Så når vi møder lidelser, modgang, uretfærdighed, og det gør vi i hjemmet. Vi skal ikke bevæge os ud i den uretfærdige og onde verden for at opleve uretfærdighed. Vi oplever det lige der, hvor vi er. Lige der, hvor vi vokser op. Lige der, hvor far har givet en is til min bror i går, og jeg fik ikke nogen, fordi jeg var ikke med, og det er uretfærdigt. Så i de der små ting, så begynder børnene ligesom i sin barnlighed at mærke den der uretfærdighed. Og vi vokser op, og så er der nogle ting, som ikke er så vigtige længere. Men vi har det med os, det her med, at vi mærker efter. Og vi er lynhurtige. Jeg tror, det er noget, som Gud har lagt ned i os. At vi forstår, hvad der er godt, hvad der er ondt, hvad der er retfærdigt, hvad der er uretfærdigt. Så vi skal alle være som børn. Det er faktisk den vigtigste lektie i det her. Og der er knyttet et løfte til det her med at ære sin far og sin mor. Der er knyttet det løfte, at det skal gå os godt, og vi skal få et langt liv. Så det er det. Det går dig godt. Det er Guds vilje for dig helt fra barns ben af. Så når vi vokser til, jamen så finder vi en, som vi begynder at elske. Og vi tænker, at vi vil gerne give vores liv hen til hinanden. Og vi giver løfter. Og sådan bliver der et ægteskab. Og sådan kommer der flere børn til verden. Men også der, så er der to viljer, to forståelser af verden, to forståelser af, hvordan vi gør tingene, som clasher. Og de clasher hele tiden, fordi nu er de pludselig blevet en enhed, og det vælger frem af alle mulige sjove vinklinger af livet. Og hvordan gør vi det? Hvordan gør vi det? Uden at slå hinanden ihjel. Det er der mange, der gør. Den største grund til drab, det er ikke sådan, at der er nogle rovmordere, som går rundt og bare dræber fra hånd. Nej, det er faktisk mennesker, som virkelig har svoret hinanden troskab og kærlighed, som lige pludselig oplever, at de kan ikke være i det mere. Så slår de hinanden ihjel. Det er frygteligt, når kærligheden ender i had. Når liv ender i død. Men Gud vil lige præcis det modsatte.
Gud vil, at vi skal opleve livets sødme, og han ønsker, at vi skal opleve, at vores kærlighed, den gror ind til at blive himmelsk kærlighed, på en måde, hvis man kan sige det på den måde. At kærligheden ikke skal visne, men den skal få lov til at blomstre og vokse, overtage, blive. Sådan er det, når man dyrker noget, at det vi dyrker, det får lov, det vi giver de bedste vækstbetingelser, det får lov til at overtage en have, ikke? Hvis vi ikke går i haven, hvis vi ikke gør noget, jamen så er det ukrudt. Vi købte et hus for nogle år siden. Vi arbejder stadig på at rydde op i haven, fordi det var et dødsbo, og der var mennesker, som ikke kunne håndtere en have, og det fik bare lov til at vokse i 5-10 år. Og ved du hvad det gør ved en have? Det vil du helst ikke vide. Men når vi så begynder at slå det ned, som bare har vokset sig vildt, og begynder at plante noget, og kæle for noget, og dyrke noget, ja, så begynder det at få lov til at vokse og ses i haven. Og det er det, som det handler om. Et af de her vers, som vi lige læste, der står, vær derfor ikke tåbelige, men forstå, hvad Guds vilje er. Når jeg læser de her skriftsteder om, at kvinderne skal være jeres mænd, underordne jer under jeres mænd, så hører jeg mange underlige proklamationer, mange underlige, både fra kvinder og mænd. Den her forståelse, ja, hvordan skal man så forstå det? Jamen prøv her, altså grundlaget for at forstå den her tekst er lagt lige lidt i forvejen. Vær derfor ikke tåbelige, men forstå, hvad Herrens vilje er. Altså vi behøver ikke at lægge de mest mærkelige og underlige og hen i vejret forklaringer ind i de her vers. Okay? Lad os være voksne. Nu skal vi ikke være børn længere. Lad os nu være voksne omkring de her tekster, som vi læser. Det er sådan, at vi er to, som kommer sammen. Grunden til, at vi gør det, det er, fordi vi har allerede underlagt os hinanden. Der er ikke et eneste par, i hvert fald ikke i den frivillige vestlige verden, som indgår i ægteskab, medmindre de selv har valgt det, og går ind i det frivilligt, fordi de elsker den anden part, men har givet sig hen til hinanden. Det er der, det starter. Og det er der, det må fortsætte. Det er det billede, vi skal have. Det er ikke så vældig, vældig kompliceret. Men hvad så med, jeg har hørt underlige udlægninger af det her. Jeg har hørt om en kvinde, hun var gået fra sin mand, fordi han var jo død. Han døde. Men så han bussen i går. Jamen han døde åndelig. Jamen skal du skille dig fra din mand, fordi at han er åndelig død? Ja, det er den eneste forklaring. Altså, man må gerne gifte sig igen, hvis ens hustru eller sin mand dør. Men ikke en åndelig død. Du må være fornuftig, ikke? Altså, du kan ikke bare, lyder det tåbeligt. Ja. Vi må ikke tillade os selv at gå med sådan nogle tåbeligheder. Vi må forstå, hvad der er Guds vilje. Bibelen er meget klar. Når vi hengiver os til hinanden, så er det vigtigt, at vi er hengivne til hinanden. Der er nogle mænd, som siger, at de gider ikke det der Gud og Jesus og alt det der. Fordi lige siden hans kone var begyndt på det, jamen så følte han, at han havde tabt sin kone. Det er jo ikke meningen. Gud stjæler ikke din mand. Gud stjæler ikke din kone. Det skal han ikke. Det gør han ikke. Det Gud gør, det er, at han ønsker for os at blive den allerbedste
version af os selv. At du, hvis du er gift med en ikke-kristen, at du så bliver en så god mand eller kone, at de tænker, hvad i alverden er der sket med det? Det er en meget bedre kone, end hun var. Hvad er der sket? Jo, hun elsker den her Gud. Det bliver interessant at vide, hvad den her Gud kan. Kan han måske også gøre noget for mig? Gud vil ikke stjæle nogen fra nogen. Nu siger jeg noget, som I ikke må fortælle for ugen eller kendt. Men kirke er ikke det vigtigste i verden. Det vigtigste i verden, det er, at du har et Guds forhold. At du elsker din Gud. Og at du forstår hans kærlighed til dig. Og at du kan give en afspejling af Gud ind i alle de forhold, som du lever i. Hvis du er et barn, så møder Gud den glæde, som et barn kan opleve, når det bliver frelst. Det kan forvandle en hel familie. Der er også nogle børn, som oplever Gud, og de får ikke lov til at være kristne. Og de må ligesom på en eller anden måde gemme det til senere. Fordi de får ikke lov af sine forældre at komme i kirke, eller komme til sådan nogle steder. Men hør, Gud forlader os aldrig. Gud ønsker, at vi bliver bevaret. At den der lutter godhed og retfærdighed og sandhed, som han har indkapslet i den relation, som han har med et hvert menneskebarn, som han planter i os, når vi tager imod troen på Jesus, at den får lov til at vokse. Og den får lov til at blomstre på et eller andet tidspunkt. På samme måde i ægteskabet. Når vi nu er ved det her, at slaver og mester, det er ikke noget, vi tror ikke, at vi har det i dag. Men altså, mange af os er jo, altså vi føler os alle sammen som frie borgere i et frit land og så videre. Så kan man være slave af mange andre ting. Men slave i den her forstand med, at man står under et andet menneske og er ejet af nogen, det forhold har vi heldigvis ikke i Danmark. Det havde man i den her tid med Paulus. Men jeg tænker, at vi kan godt tage den her tekst og så relatere den over i arbejdslivet alligevel. Fordi når det handler om vores arbejdskraft, så er det faktisk det, han taler om her, at vi tjener med vores arbejde. Ikke bare for at blive set af mennesker, ikke for bare at gøre en god figur, men at vi også tjener Gud med det. At vi gør det så godt vi kan. At vi stræber os efter at være den bedste medarbejder, som vi overhovedet kan til Guds ære. Det er sådan set det, som vi kan lære ud af den her tekst. At vi ikke bliver forbitrede, fordi der er nogen, der står over os, og som kan bestemme, hvordan vi skal gøre vores arbejde. Men at vi simpelthen overgiver os til at løfte de opgaver, som vi får her i livet, på den allerbedst mulige måde. Og at hvis vi mangler visdom til at gøre det, at vi så beder til Gud, som Jakobsbrevet også siger, hvis der er nogen, der mangler visdom, så bed til Gud om at få det. Som giver gerne,
Jeg føler ligesom dronningen, dengang hun mistede tråden eller sine papirer. Der kom rod i. Og så kommer den her påmindelse. I ved jo, at enhver skal få gengældt af Herren, hvad han gør godt, hvad enten han er slave eller fri. Alt, hvad vi gør, er gode ting. Det får vi gengældt af Gud. Så du får ikke bare din løn, kan man sige. Du får også løn af Gud. Gud ser på, hvordan vi gør et samvittighedsfuldt arbejde, hvordan vi prøver at gøre det bedste, vi kan, hvordan vi prøver at løfte til et højere niveau. Jeg er glad for at høre, hver gang jeg hører om nogen, som kommer ind på en arbejdsplads, og så gør en forskel, og som smitter af, og som ligesom deres arbejdsglæde og deres arbejdsmoral kan løfte en hel arbejdsplads. Det skal ikke være sådan nogen, i stedet for at være dem, som ligesom... Vi skal ikke gøre fælles sag med dem, som gør det dårligt, vel? Nej, vi skal gøre fælles sag med dem, som løfter op. Så det er Guds vilje med os. Og så er I, som er herre eller arbejdsgiver, optræde på samme måde over for dem, altså dem, som er jeres slaver. Man skal ikke være hovmodig, bare fordi man har en høj stilling, vel? Vi er alle Guds børn. Det er der, vi starter, ikke også? Det vi gør, når vi administrerer, når vi har magten, så har vi ikke mere magt, end der er en, som står over os. Vi skal huske på, at Gud har al magt i himlen og på jorden. Og den måde, som vi administrerer magt på, det skal være en måde, som afspejler det, at Guds vilje bliver fremmed. Så efterlign Gud, og vær ligesom Kristus, og underordn jer hinanden, og husk, at bruden er ligesom menigheden, og brudgommen er ligesom Kristus. Hvis vi har de her billeder stærke i os, så tror jeg ikke, det bliver så svært at underordne os hinanden. Så bliver det ligesom at være forelsket igen. Fordi så vil man hinanden. Når man ser, at Gud er en god Gud, hvor der er lutter godhed, retfærdighed og sandhed, og han ønsker at give os de bedste betingelser, så begynder vi også at forstå, at lydighed overfor ham, som har al den visdom og al den sandhed og al den overordnede overblik, at han er den bedste til at lede os. Og I fædre, I skal ikke tage modet fra jeres børn. I forældre, tag ikke modet fra børnene. Det er en vigtig ting. Vi var lige lidt inde på det i starten her, med den der retfærdighedssans, som børnene har. Det er bare vigtigt, at vi også er hurtige til at komme børn i møde, når vi som er onde. Fordi vi kommer til at gøre forkerte ting. Men vi elsker vores børn, også selvom vi er onde. Vi er mennesker. Vi gør menneskelige ting. Men det er vigtigt, at vi kommer dem i møde. At mor er ikke fejlfri. Undskyld. Far er ikke fejlfri. Undskyld. Det er nogle vigtige ting. Fordi sådan kan vi skabe en kultur af Guds godhed og tilgivelse og ydmyghed i vores hjem og i vores omgangskreds. Og det er Guds vilje med os. På den anden side, så er kristendom ikke nogen pylder-religion. Det er ikke sådan, at jo, vi vil gerne, at det går godt for alle, som vi er sammen med hele tiden. Men
når vi så møder modgang, så er det bare vigtigt, at vi ikke siger, jamen hvis jeg tager Metas, hvor er Metas kærlighed blevet af? Hvorfor underordner hun sig? Eller hun siger til mig, Svein, hvad er sket med din kærlighed? Der kan ske mange ting i vores liv. Mange ting, som gør, at vi lige pludselig ikke genkender hinanden, og vi undrer os. Hvad gør vi, når livet tager en drejning, som gør bare, at det hele ser ud til at gå den forkerte vej? Vi mister modet, lyset er slukket, mørket begynder at vinde, og vi mister håbet. Hvad er det da? Hvad er det da? Jamen der er det igen, at vi husker tilbage til Jesus. Hvordan var Jesus? Ligesom Jesus. Nu er det vigtigt, at vi holder fast i ligesom. Jesus endte på et kors. Han endte med at strække sine hænder og sine fødder. Blev naglet til et kors. Han havde bare gjort godt. Han havde givet sig selv hen i kærlighed til os alle sammen. Og så bliver han naglet på et kors. Han bliver hudflettet. Han bliver råbt ad. Han bliver kasseret. Jødernes konge? Nej, ikke jødernes konge. De ville hellere have Barabbas. En ond mand, som er kendt for at have dræbt og han var en kriminel. Nogle gange så kan vores dømmekraft fuldstændig blive forvansket. Fuldstændig. De her mennesker, som kom med palmegrene og lagde sine kapper ned for Jesus, når han red ind i Jerusalem. Palmesøndag. Det var de samme mennesker, som råbte korsfæst, korsfæst, korsfæst. Så hurtigt kan det gå. Den forkerte vej. Men lad os huske, at Guds forvandlende kraft i os, og det håb, som vi har, det er, at selv om jeg skal gå i dødsskyggens dal, så er du med mig. Uanset hvad, så er Gud med mig. Min opgave, når jeg læser Bibelen, det er ikke at læse, hvordan er det nu, at Meta skal være? Hvordan er det nu, at mine børn skal være? Hvordan er det nu, mine arbejdsgiver skal være overfor mig? Nej. Når jeg læser min Bibel, så må det være, hvordan kan jeg løfte min opgave som et barn? Jeg har stadigvæk en mor, jeg er et barn. Hvordan løfter jeg min opgave som søn? Hvordan løfter jeg min opgave som far, fordi jeg er heldig at være far? Hvordan løfter jeg min opgave som mand i et ægteskab? Hvordan løfter jeg min opgave som arbejdstager, der hvor jeg er ansat? Hvordan løfter jeg min opgave, der hvor jeg er sat som leder? Det er sådan, jeg må læse min Bibel. Og ikke for at finde ud af, hvordan alle de andre skal rette ind, så jeg kan have et godt liv. Nej, det handler om, hvordan jeg retter ind i forhold til Guds vilje, og Guds sandhed, og Guds retfærdighed, og Guds godhed. Fordi det er Guds godhed, som leder til omvendelse. Det er Guds godhed, som gjorde, at dig og mig fandt vejen hjem til Jesus. Og det er den godhed, som han ønsker, at vi skal afspejle til den verden, som vi er en del af. Vi vil ikke slutte den her gudstjeneste uden at give dig chancen til
er kommet til at kende den her Jesus, som vi elsker, og som har elsket os. Så hvis du er her for første gang, eller for anden gang, men første gang, at du har følt, at hey, jeg vil gerne følges med den her Jesus. Jeg vil gerne overgive mit liv. Jeg vil gerne underordne mig denne her Jesus. Så er du velkommen til at gøre det lige nu. Der er ingen grund til at vente til en anden god gang. Det er nu. Gud ønsker at begynde at følges med dig og give dig et godt liv lige fra nu af. Så lad os lige lukke øjnene og fokusere på Jesus, mens vi beder en bøn sammen. Kære Jesus, jeg ønsker at komme til dig med alt det, jeg har, og overgive det til dig. Gud, jeg ved, at jeg ikke er perfekt, men jeg ønsker at komme til dig, at du må få lov til at styre mit liv fra nu af. Jeg ønsker at opleve dit liv i mit liv. Dit lys i mit lys. Kom ind i mit hjerte, Jesus, og forvandl mig. Jeg vil følges med dig. I Jesu navn. Amen. Hvis du har bedt den her bøn, så er du velkommen til at kontakte os. Vi vil gerne snakke med dig. Vi vil gerne, at du bliver en del af et godt fællesskab. Hvis du ikke kommer her i byen, jamen så find en god kirke i din by, hvor du er, hvis du sidder derhjemme. Så opsøg et kristent fællesskab. Bliv del af et kristent fællesskab. Og hvis du er her i byen, så er du velkommen næste søndag igen til gudstjeneste her på Majavej. Vi slutter streamingen nu, og vi takker for, at du er med os.